Alle Danfoss-sprøjter, de arbejder udelukkende med LS-system. Altså det vil sige, at man bruger ingen PTO-aksel på nogen af dem overhovedet. Og det meget smarte, vi har udviklet, det er, at alle returolien fra LS-systemet, det render igennem renvandstanken. Det betyder, at man får noget varmt vand og vask i, som oftest er mellem de der 40-50 grader varm. Og varmt vand giver bare en helt anden vaskeeffekt end koldt vand. Så derfor så er det ikke nok med, at vi ligesom udnytter varmen, der er i olien. Der forbedrer vi jo helt klart vaskeevnen i sprøjten.